verden, som ikke havde haft. Hej og velkommen til DR-nyhederne. I aften skal vi kigge på Kolding Badminton Klubs nedgang, der efter sidste sæsons 4 kvalkampe simpelthen er på vej ned. Og den her tur, den kommer både igennem krig, kærlighed og stoffer. Ja, og man kan sige, at vi når vidt omkring. Vi har jo haft en reporter i marken og lavet noget analyse, lavet noget data. Yes. Skal vi starte med at prøve at kigge lidt på kærligheden måske? Det synes jeg, vi skal. Jeg står her med Toge Hedegaard, som er en stor spiller i Kolding Badminton Klub generelt, både på og uden for banen. Og vi har nogle spørgsmål omkring det, så der vil vi gerne lige måske høre Toge, hvad du har at sige til dine præstationer i år. Altså, jeg slår hårdt, fordi jeg har nogle kilo bag, det kan jeg ikke lyve om. Nogle fadøl, det giver jeg lidt på siderne, så jeg har lidt vægt at lægge bag min sag. Virkelig godt. Hvordan var det? Det var meget tilfredsstillende. Det var meget tilfredsstillende. Ja. Jeg vil mene til 5 minutter. Det der? Ja. Til 5 minutter? Ja, det er da i hvert fald over middel. Minutter? Minutter. Hvordan var det? Det gik meget hurtigt. Det gik meget hurtigt. Og ellers, Toge, så har vi jo hørt, at du har nogle andre evner også uden for banen, som generelt har vist sig at være gode og nyttige. Ja. Ja, han slog meget hårdt. Han slog meget hårdt. Ja. Og hvordan var energiniveauet? Det var høj intensitet, vil jeg sige. Ja, Ja. stort set. Det er sådan, er der noget, der skal prøves igen? Det kunne meget vel være. Ja. Ja, okay. Ja. Ja. Og vi vender tilbage til studiet. Don't stop, wind that. Don't stop coming and hold your wind that. Yes, det var lidt om kærligheden. Skal vi ikke prøve at kigge lidt på krigen? Se hvordan situationen står til der. Så Alex, er du klar til holdkamp i år, eller hvad? Nej, jeg sagde med kæft en lortig sæson vi får. Vi er jo pisse dårlige i år. Vi har Sten, jo... vi er pisse dårlige i år. Jeg skal spille anden division. Hvor dårligt er det? Men du skal spille tredje. Ja, præcis. Jeg er ikke engang den værste på holdet. Hvor dårlig er vi så? Det er en lortesæson, vi får. En lortesæson. Nogen kan måske... Nej, der er faktisk ikke nogen, der kan være med. Alle er pisse dårlige. Jeg er pisse dårlig. Pigerne elendige. Vi får en lortesæson. Første holdet lort. Andet holdet lort. Tredje holdet lort. Fjerde holdet lort. Vi får en lortesæson. Hvad? Jeg synes, kom nu lige. Det bliver lort. It's going down for real. It's going down for real. It's going down for real. Yes. Nok om det, og nok om Alexander. Videre til, vi er jo stadigvæk i den her nye situation, der er i Kolding Badminton Klub, hvor der så er kommet plads til nogle nye spillere på de højre hold, så det bliver spillet om pladserne. Og endnu en gang har vi haft skjulkamera ude i marken for at lave lidt data og materiale på, hvad der egentlig sker, og vi har faktisk fundet ud af, hvem den nye fjerde single på anden hold der er blevet. Men jeg synes, vi selv skal vise dem, hvordan de spillede om den. Lukas og Victor Spanggaard.
dårligt. Det nemmeste slag. Som I kan se, så bliver der altså kæmpet om pladserne, og der bliver gået til træning. Men de slutter selvfølgelig altid træningen af med at være rigtig gode venner og går hjem glade sammen. Prøv at se det her også. Det er lort. Jeg mener med det er lort. Det er kongeodds. Det er Lort. Højst, du aner ikke, hvad du snakker om. Silkeborg slår sgu da Arsenal. Arsenal er nok det bedste hold i verden lige nu. Det bedste hold i verden lige nu. De slår City, de slår United, de slår alle sammen. Så ser du om mod Silkeborg. Det er lort. Det siger du, Spange. Det er lort. Det siger du. Prøv lige at se hende her. Hun er fandme dejlig. Ej, hun er lort. Så skal du fandme se en dame. Vil du se, så skal du se her. Prøv at se. Hold da kæft, altså. Det er jo ingenting, det der. Ingenting. Det ved jeg ikke. Jo. Jeg skruer mere end dig, Højsager. Jeg skruer mere end dig, Højsager. Hvem har du skruet? Har du knaldet? Har du knaldet? Ja, masser af gange. Masser af gange. Jeg knaldede hende her. Jeg knaldede hende her. Og hende her, det var sidste uge. Nå. Ja. Hey, fuck, jeg smadrer dig i den HS der. Jeg spiller klart bedst. Du er bare monsterheldig. Jeg har så mange, der er lige på næppen. Du rammer ikke kan på det hele. Jeg søger jo heldet. Det er ligesom Morten. Jeg søger heldet. Nej, jeg spiller klart bedre. Jeg er bare uheldig. Du er lort. Spange. Skal vi bare have... Så spiller vi. Second opinion. Skal vi spille? Skal jeg have en kvart? Vi kan godt spille en kvart. 10 fax. 10 fax. Jeg vil have den lige nu. Og du Ja. skal ikke komme med det der sukkerfri lort. Nej. Okay, så spiller vi. Okay, fint. Fint. Jeg elsker det. God kamp. Kærligheden brænder, klart i dine hænder. Bid mig lidt i øret, træk mig hurtigt gennem pløret. Kom i mine arme, jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade dig være. Vrid så lidt i kroppen, du er bare toppen. Tænk, at jeg skulle finde en som dig, du skønne kvinde. Giv mig bare et kys, et enkelt lille møs. Jeg lover, du får 10 igen, du er en lækker tøs. La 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 la. Nu vi snakker om nye pladser, så var der jo også en åbning på førsteholdet. Der var en anden single, der skulle udfyldes. Skal vi ikke lige tage et kig på, hvad vores nye cheftræner Jonas Lyskjær havde at vælge imellem? On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked. In lack of other words, I'd say you're fucked. You are, as they say in Japanese, fucked from the head down to the knees. I am sorry to inform you, you are fundamentally fucked. But people will forget as time goes by. No, you're fucked. What if I tell them that it was some other guy? Still fucked. I don't think you understand by far how completely super fucked you are. You are Hitler in the bunker fight. Apropos, det går dårligt. Her er Magnus Bak. Hej Bak, hvad skal du i weekenden? Det er lige meget, men har du set her? Det er en blanding af en Florida Pingus og en Bourgogne. Ja. Plads til 1700 kroner. Hold da kæft. Prøv det.
Ja, den er god, jo. Du kan også... Han er fandme duftet. Du kan også høre det. Ja. Prøv at høre en gang. Ja. Hvis du kigger også. Så kigger han og se, og så hvordan gardinerne de sådan ryger ned. Ja. Kan du se det? Det betyder, det er en pisdyrflaske. En pisdyrflaske. Ja. Det drikkes jo kun af de dyre sharker faktisk, og så mig selvfølgelig, for mig også. Ja. Det er jo en blanding af, Bugatti Flopingus, som jeg har sagt, men den kommer fra en flygtningelejr i Afghanistan. De har importeret islændinge, lang rejse, som bare til at arbejde for sådan noget. Så. Ja, men smager den så også godt? Det kan du altså ikke få smag på. Det er sgu for dyre dråber til dig, det er jeg ked at sige, men ja. Ja, men du var ikke klar på noget i weekenden, så eller? Jamen det er lige meget, hvad jeg skal i weekenden. Det er lige meget, ja. Det er så svært at være så god. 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 Nå, nok om det, og nok om Bak. Simon var jo i omklædningsrummet, og du fik lidt mere med omkring nogle kærlighedshistorier. Du snakkede også med eller Ellen dernede, gjorde du ikke? Skal vi lige se, hvad hun havde at sige. Yes, vi siger tak til studiet. Vi står her i Kolding Badminton Klub med Ellen Møllerup. Hvad synes du egentlig om Mikkel Klinggaard? Mikkel Klinggaard, han er fucking dejlig. Altså, hvis jeg havde muligheden for at knalde med Mikkel Klinggaard, så ville jeg gøre det. Og vi siger tak for Ellen Møllerup her i Kolding Badminton Klub. Vi vender tilbage til studiet. Yes, men skal vi egentlig ikke se lidt nærmere på, hvad det egentlig er, Ellen hun gerne vil have? Mikkel, du kan godt se, altså, du ligger alt for meget herovre lige nu. Det smager der herovre. Vi skal der herovre lidt. Ja? Det er sgu da hårdt. Mikkel, så lige vender sig rundt her. Hvad står der her? Mikkel Klinggaard, 5 ud af 5 på flyvningsskalaen. Så er det bare i gang. Og vi står live med Mikkel Klinggaard. Jeg tænkte, jeg vil gå direkte på sammen med Tyroleren ham selv. Og spørge, hvad for en udgave af sig selv han bedst kan lide. Helt klart Tyroleren. Han er en topform i dag. Det er et godt kostyme. Ung Claus har sponsoreret og finder det bedste af det bedste frem. Sokkerne er specielle fremstillet. Jeg har kun lavet meget på her i klubben. Ring. Altså, hvor dårligt. Men ja, vi vinder. Men ja, det er ikke så meget. God oplevelse, god person. Har du ondt i ryggen, men det går i dag, ikke? God fest. Hej Freja. Hej. Jeg hører, du har set noget, der var cirka... Hvor stor? Hvad var det? En pik. Okay. Og tilbage til studiet. Hun har aldrig set sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Hun har aldrig set sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Lille pik, lille pik, lille pik. Åh Gud, hvad skal jeg gøre? Bare den dog var større. Endnu en gang skal vi lige have fat i Lukas Højsager. Han har jo en enestående rekord i og med, at han hver evig eneste år som seniorspiller har været med til at rykke op. Så vi har Simon ude i feltet for at se, hvad hemmeligheden bag hans succes den er. Yes, og vi siger tak til studiet. Vi er kommet, som I kan se, ud i marken for at lede efter den spiller, som nok har været gennemgået en af de bedste udviklinger gennem de sidste sæsoner. Det er nemlig Lukas Højsager. Lad os prøve at se, om vi finder ham. Lukas! Jeg tror, jeg ved, hvor han er. Kom, lad os gå og kigge. Kom noget herudfra måske, tror jeg. Det lød sådan, gjorde det ikke det? Lukas? Er du herinde? Jeg tror han sidder herinde. Prøv at komme med. Lukas? Hvad?
Hvad sker der, Lukas? Hvad er det? Hvad laver du? Træningen er startet for 3 minutter siden. Jeg er lige ved at tage pre-workout. Hvad er det? Shotgun pre. Ja. Det hedder det. Spørg bange. Står det herovre eller? Nej. Okay. Jeg har stadig. Okay. Hvad gør det godt for? Vi kan spørge Bange. Ja. Altså Bange, han har også pre. Prøv. Hvad sker der? Det er savtræning. Savtræning. Altså, hvordan vil du gerne have den næste duel, den ser ud? Hvordan vil du have den? Nej, tegn for. Hvad? Altså... Jeg vil bare have tegn for. Det er meget nemmere at se, når det lige bliver illustreret en gang. Men jeg er savtræning. Ja, det skal illustreres. Du skal, altså, tegn, hvordan din næste sav ser ud. Så vil jeg gerne tage på. Den er meget høj, den sav der, det kan jeg se. Nu skal jeg lidt længere ned. Let this go. I see red. Got to your head, to your head. Now all I see is red. Okay. Vi står nu ude i klubben, i Kolding Badminton Klub, og vi har lige haft et kig på Lukas Højsager, som er en mand, der er på vej fremad. Ja, der er ingen tvivl om, at Lukas har gjort det rigtig godt, og viser rigtig gode takter, men det er tydeligvis ikke nok. Det går stadigvæk dårligt i Kolding Badminton Klub. Så tænker jeg, om vi skal prøve at tage et kig på nogle af de ting, som stadigvæk fungerer og har fungeret i rigtig mange år. Skal vi ikke gå ind og kigge på Claus Wagner? Han har været her mange år og altid en stabil spiller i klubben. Skal vi ikke tage et kig på, hvordan han træner? Jo, det synes jeg. Skal vi tage et kig? Nej, mand, der er helt frit derovre. Nej, mand, jeg skal jo bare ramme ham i hovedet. For helvede, altså har jeg fået en ske med huller i, eller hvad? Nej, så sæt dig bare med øjnene på ham, altså! Hvad er det rigtigt? Menneske. Skyd ham nu bare ned! Altså, han står jo lige foran nettet. Ja, som I kan se, så er der ikke meget, der ændrer sig for Claus. Han er stedet en fryd for øjet, stedet masser af energi. Tak for dig, Claus. Det er lækkert. Ja, og så har vi jo fået et par hilsner fra nogle gamle Kolding-spillere fra dengang det gik godt. For vi har kort sagt bedt dem om at give os nogle tips til, hvordan vi kan komme tilbage til bedre tider. Så skal vi prøve at se, hvad de har at sige. Hej med jer. Anders her. Jeg har fået at vide, at det ikke vil være det helt samme til jeres julefrokost, uden at jeg på en eller anden måde er en del af det. Og det forstår jeg selvfølgelig også godt, så jeg har lovet at give en lille hilsen med. Jeg har jo fulgt lidt med i jeres sæson, og specielt set, at andenholdet på anden division der har det rigtig svært efter jeres smuttet. I ligger jo sidste plads lige nu, og det var lidt omvendt, da jeg var der. Så man må sige, at jeg har i hvert fald haft en stor indvirkning på holdet der. Udover det, så vil jeg jo godt sige til Claus og Slikkepind, at I skal jo være fan videre. Altså, nu har vi ikke mig, og jeg tror heller ikke Højer, hun kommer i år til at lave lidt løjer. Så nu er det jer, den hænger på, Claus. Det er jo min sidemarker, vi har at gøre med der. Vi plejer jo altid at faktisk skabe festen, kan man sige. Så i år der er det dig, der lige må træde til alene, og så må Slikkepind lige tage sig lidt sammen også. Udover det, så
kæmpe skud til alle pigerne i klubben. Jeg ved godt, at der er mange af de gode og flotte drenge, de er jo smuttet nu, men jeg håber, at I må leve med det, der er tilbage i klubben. Altså, selvom det er jo lidt tyndt udvalg, vi har nu i år, så håber jeg alligevel, I kan få en god. Hej alle sammen. Vores serie brænder godt ud. Det er pissefedt at se. Først og fremmest vil jeg gerne starte med at sige tusind tak til alle jer for at gøre Kolding til noget helt specielt, og for alle de mega fede år, vi har haft sammen. Kolding er jo ikke kun en klub med en hel masse fede sociale arrangementer. Det er jo også en klub, som primært sidste sæson gjorde sig rigtig bemærket i holdrunderne med en masse mega fede præstationer, som jo endte ud i 4 kvalkampe. Og så er det jo lidt ærgerligt at sidde her og se, at det egentlig jo kun er gået ned ad bakke, efter jeg smuttede. Men en helt anden vigtig ting, man skal huske på her for tiden, det er jo genbrug. Og det synes jeg da helt sikkert, at I skal benytte jer af i aften. Og så har jeg egentlig ikke sagt for meget, men så kan I jo tænke lidt over den. Og ellers så håber jeg bare, at I får en pissefed aften, selvom jeg ikke er der, og giver den max gas. Skal vi lige til. Hej Kolding, Badminton Klub. Jeg er blevet bedt om at sende en lille hilsen til jer, så den får I her. Jeg hører lidt rygter om, at det ikke går super godt for holdene i år til holdkamp. Og det skyldes jo nok ikke, at jeg er smuttet kun. Der er også andre, der er smuttet, ved jeg. Men i de sæsoner, hvor det gik godt, der ved jeg i hvert fald, at der blev drukket usandsynligt meget alkohol. Altså, og det var hele linjen over. Det var fra første, anden, tredje, fjerde hold hele vejen ned. Der blev drukket og drukket og drukket. Det var fuldstændig ligegyldigt, om det var onsdag, torsdag, fredag, eller om vi skulle spille dagen efter. Og ja, nogle gange Sten står med en løftet pegefinger, men det er primært bare vejledende. Så fra min side af, og for mange af dem, der er flyttet, tror jeg helt sikkert, få noget drukket. Øl, vin, drinks, ligegyldigt. Procenter indenbords, det er det allervigtigste. Og her til sidst vil jeg lige have fat i dig, Slikkepind. Jeg håber, at du får taget ved i aften, og får rykket på nogle af de ting, du har gået og brygget på de sidste, altså flere sæsoner, både sommerfest, julefrokost, der får du gerne en tur ned i hallen med lyset slukket nede på 5'eren. Der har jeg da fundet dig et par gange. Så jeg håber, det lykkes i aften, og hvis det ikke gør, så minimum et lille show fra Slikkepind. God julefrokost. Er vi på igen? Ja, vi er live. Godt. Jamen, vi har meget at lære, kan I se. Jeg håber, at vi alle sammen kan lære noget af det, der blev sagt, og tage nogle af de her gode råd til os. Og ellers så, Lukas, det shot der. Ja, dig, det shot der. Drik det så. Du kan ikke springe over. Men mange tak, fordi I har set med. Håber I har lyttet videoen. Så er det ellers bare ud at danse, floor, hyg. Tak for nu. Ha' det godt. Hej. Jeg er kommet her for at drikke milkshake og bolle damer. Piger, jeg er snart færdig med milkshake. Hej, jeg vil ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Og ikke mindst en dejlig fest i aften. Hej hej. Som en goddamn champ. Så jo, Kato, skru op fra den amp. Det er vores tur, vores brand, vores camp. Der klubben allerede, før vi får et stamp. Fester hardcore i den hårde, tvinger beat i de knæ. Fall to the floor som et tøs, der betages. Roll som et dog, er ved at eksplodere til jeg popper min kork. Hænderne op som om vi packede guns. Jeg er ikke kriminel, men vi er gangster fun. Skal du give mig en dom, bliver det Perrion. Lad os få en skål for the champions. Når bølgen blinker ud, så giv det sidste skud. Jeg står sgu lige nu, så sig mig, hvem er du? Vi gik fra gadekast til stjerneskær. For anspændt
til gladstamp, anerkendt rap talent, dagens hit på nattegræn, stadig tændt mere som et børnehavebarn, der giver en brok. Lad mig se dig smide pegefingeren op, det går smooth som en kvindekrop, listens top. Vi flænser din klop som Kato på discojob, rykker igennem ligesom trackers drums, det som Kessler i færd med at lande et punch, en hit fra en master.